Den danske film, der kommer en dag, kan netop nu ses i biografer landet over. Filmen handler om to drenge, der er 10 og 13 år, som kommer på børnehjem, fordi deres mor er alvorligt syg af kræft. Og forstanderen på børnehjemmet har sine helt egne metoder, og der bliver dagligt uddelt tæsk til drengene på hjemmet, sådan så de kan blive lydige samfundsborgere. Og en af de drenge, der medvirker i filmen, det er Laurits Skovgaard Andersen fra Roskilde. Han har netop været i biografen og se filmen sammen med 8. B, hans klassekammerater. Og Kanal Roskilde har haft Laurits i studiet for at høre om, hvordan det har været at medvirke i filmen, og høre klassekammeraternes reaktioner på det miljø, der foregår i filmen. De skal nok få det godt. Det er det bedste sted i landet. Tag jeres tøj af og tag det der på. Erik Johansen, du er nummer 47. Elmer Johansen, du er nummer 30. Hvem vil gerne være, når du bliver stor, Elmer? Astronaut. Flabighed, det gavner ikke nogen, det ved du. Jeg kan være sikker på, at de forstår nødvendigheden af disciplin her på stedet. Drengene er havnet her, fordi der ikke er andre, der kan styre det. Og så er det vores pligt at hjælpe dem, også selvom det viser sig, at kløft 5 er det eneste sprog, de forstår. Jeg forstår. Brug det bare ikke selv. Hvis man er klog, så bliver man en spøgelse. Hvis du er en spøgelse, så lægger ingen mærke til dig. Gør, som der bliver sagt. Vi har en ny tidsdreng! Kommer til at stå herind, til blinden den er tør. Der er aldrig nogen, der er sluppet væk. Velkommen til Ulrik Jensen, skoleleder på Fjordskolen i Holbæk og Kirke Hyllinge. Ulrik, når man ser den her film, der kommer en dag, kan du så forstå, hvordan kan voksne mennesker få sig selv til at slå på børn? Nej, det er rigtig svært at sætte sig ind i, men man kan sige, at tiden var en anden, og viden var en anden. Ikke at det er nogen undskyldning, men det ser man jo med mange ting, og desværre også med børneopdragelse. Og hvad var det for et syn, der var på børn tilbage i 1950'erne og 60'erne? Altså man kan sige, på børnehjemmene, der var det jo et voldsomt andet syn end det, vi har på børn i dag. Det var jo nærmeste opdragelsesanstalter, nogle af dem, og børnene, de blev jo, de havde ingen rettigheder reelt, og de blev generelt også set som værende, at mennesker har dårlig kvalitet og andenrangs borgere, hvor man ikke forventede, at de skulle kunne nå særlig meget i livet, så man begrænsede i virkeligheden også deres udviklingsmuligheder ved at bestemme på forhånd, hvad de kunne, eller rettere sagt, hvad de ikke kunne. Og det der udtryk andenrangs mennesker, det er jo forfærdeligt. Altså, så man var nærmest dømt på forhånd, når man kom på børnehjem. Ja, det vil jeg våge at påstå. Altså, den måde, man behandlede børnene på, tyder jo ikke lige frem på, at man synes, at de skulle have de samme muligheder, som alle andre havde. Og nu blev revselsesretten så afskaffet i 67 for lærere, og siden har FN vedtaget børnekonventionen. Hvad har det betydet for børns rettigheder? Det har betydet rigtig meget. Man kan sige, at før børnekonventionen, der var der meget få lande, hvor børn var indskrevet i lovgivningen med rettigheder. Og langt de fleste lande har jo heldigvis tilskrevet sig af børnekonventionen. Og man kan sige, at det er jo en lov, eller det er jo ikke en lov, men det er en konvention, der beskriver, at landene forpligter sig til at indføre børns rettigheder i deres lovgivning. Og jeg synes, paragraf 3, eller artikel 3, er sådan set den mest vigtige, som der slår på, at det er barnets tarv, der skal tilgodeses. Det vil sige, at de beslutninger, der bliver truffet for børn af myndigheder, de skal ske på nogle vilkår, der tilgodeser barnet selv. Og det er jo en afgørende ændring, vil jeg våge påstå. Og der er en scene i filmen, hvor der kommer uanmeldt tilsyn, og der er kommet en ny tilsynsførende, som gerne vil høre, hvad børnene selv siger. Og hvor i filmen, der ser man så en af de voksne sige, vil I tale med børnene, som om, at det var helt uhørt. Ja, altså man kan sige, at det lå ikke i praksis til, at man overhovedet lyttede på, hvad børnene havde at sige. Og det, at der lige pludselig kommer en voksen og gerne vil spørge børnene,
det virker jo heller ikke i første omgang, fordi at den måde, man behandlede dem på, der var både vold, både fysisk og psykisk vold, som var en del af dagligdagen, den gør jo, det ved vi i dag, at det gør børn angste, og angst, det gør jo også, at man for det første jo i første omgang ikke tør sige noget, når man bliver spurgt af en voksen, men det gør jo også, at man reagerer uhensigtsmæssigt i rigtig mange andre sammenhænge, og desværre ved vi jo i dag, at mange af de børn, der blev behandlet på den måde, de er traumatiseret for livet. Ja, mange lider af angst og depression eller misbrug. Ja, det er desværre nogle følgevirkninger af at blive behandlet på den måde. Og jeg synes, filmen beskriver egentlig også meget godt, hvor slemt det kan være. Og vi ved jo alle, vi har alle sammen prøvet at være børn, og vi kan alle sammen huske situationer, som vi har følt glæde og tryghed ved, og vi kan også huske situationer, hvor vi har været bange for, hvad skulle der nu ske. Og jo flere man har af den slags oplevelser, jo mere påvirker det en senere i livet. Ibe, kan du skal være den første? Det skal nok gå. Bare man opfører sig ordentligt, så bliver det altid værre, så at du kommer godt tilbage. Ja. Hvad laver du? Astronauterdel. Men her på Gudbjerg, der bliver en del af et fællesskab, som i sidste ende. Jeg er pisse ligeglad. Bare for du afstod. Nej, forståelsen skal fremmes på en helt anden måde. Jeg vil nu gerne tale med børnene først. Med børnene? Ja. Vi skal væk herfra nu. Vi kan hjælpe os. Må vi klare os selv? Stop! Der er nogen af jer, der nu kunne tænke sig at fortælle mig noget under fire øjne. Du kommer til at se tilbage på det med taknemmelighed. Velkommen til Laurits Skovgaard Andersen, som medvirker i filmen, der kommer en dag, og din kammerat Søren. Laurits, hvordan er det at medvirke i filmen her? Det har været en kæmpe, kæmpe stor oplevelse, og specielt nu, hvor der er gået lang tid, og sådan, og den har været undervejs i et stykke tid, og sådan, så jeg må sige, det er nu, jeg for alvor begynder at kunne mærke det også. Men jeg synes, altså, det har været utroligt, utroligt fedt, og en kæmpe oplevelse. Og hvor meget tid har du brugt på det? Jamen, det har været sådan lidt on and off, fordi så har jeg været over at filme 2 uger, og så har jeg kommet tilbage i skolen en uge for eksempel, og så har jeg været over at filme igen 2 uger. Så det har været sådan lidt i intervaller. Men vi startede omkring den 9. marts, tror jeg, og så sluttede en gang i midten af maj eller noget i den retning. Jeg er ikke helt sikker, men det er vist noget der omkring i hvert fald. Og i går, der så du filmen på Rostov sammen med dine klassekammerater. Ja. Hvordan var det? Det var fedt, synes jeg. Jeg synes, det er rart, at nu, hvor jeg også har været så meget væk, er sådan, at dem, som jeg kender hver dag og møder og mine venner, og sådan, de ligesom får lov at komme ind og se, hvad er det, jeg egentlig har lavet, så de også ved, hvad det er, der, ligesom, hvad der sker, så det er ikke fordi sådan, så de ved noget om det. Søren, hvordan var det at se Laurits på det store lærred? Det var meget mærkeligt, ikke? Fordi at se sin ven, som normalt spiller fodbold med, eller lige er i klassen med, falde rundt og ligesom være helt alvorlig i en røde. Det er jo en meget barsk film. Altså, vi ser børn, der simpelthen bliver banket og svigtet af voksne mennesker. Hvordan synes I, at filmen er, sådan, når man sidder og kigger på det? Altså, for mig er det jo... Det er jo en lidt anderledes oplevelse eller sådan, fordi jeg kender personerne, så jeg har et meget andet forhold til dem, end nogen, der måske helt lige kom ind og så filmen, og aldrig havde set dem før. Så jeg ser dem mere som de personer, de er i virkeligheden, hvis man kan sige det sådan, end dem, de er i filmen. Jeg har svært ved at se min karakter. Det ved jeg ikke. Altså jeg ser det sådan meget, som man også vil se det, tror jeg. Sådan, det er meget hårdt og barsk film, men man kan også sådan... Det er også mærkeligt, men så ser man spille sammen med Laurits, altså det giver, det borer lidt eller noget. Men det er virkelig spændende og fedt at se. Men kan du godt abstrahere fra, at Laurits er med, eller gør det ligesom, at du bliver mindet om, at det er bare en film? Jeg synes godt, man kan abstrahere fra det, fordi Laurits spiller rigtig, rigtig godt nemlig i filmen. Man får ham ligesom sådan følt med. Altså han er virkelig inde i rollen, man kan. Hvis ikke man
Man kommer virkelig ind i det. Og Laurits, man følger de her to brødre på 10 og 13, der kommer på børnehjem. Og du er så en af de venlige børn, der tager sig lidt af dem og siger til dem, at der er en måde at overleve på. Og hvad er det for en strategi, du har? Jamen, i filmen så bliver det nævnt som at være et spøgelse. Det er sådan, jeg siger det i hvert fald. Og det bunder i, at man gør, som der bliver sagt, og man sørger for, at ingen sådan lægger mærke til en. Man må ikke skille sig ud. Man skal følge flokken. Man må ikke være nogen. Man skal bare være en arbejdskraft eller sådan. Man skal fuldstændig være viljeløs eller sådan. Man skal gøre præcis, som der bliver sagt, og intet form for modstand eller noget. Lige meget hvor vildt eller sindssygt det virker. Det er lærerne på det her sted, de store børn gør. Så skal man altid bare følge med og være en del af det. Og hvordan er det sammenlignet med din hverdag på Himmeløv Skole? Det er jo meget forskelligt. Altså, jeg vil sige, jeg synes generelt, så er vi jo meget sådan, ungdommen i dag er jo meget frie eller sådan, til at gøre, hvad vi har lyst til. Selvfølgelig er der nogle normer og sådan, man skal følge, eller ikke skal, men som i hvert fald typisk bliver fulgt. Og der er selvfølgelig også nogle ideeller og sådan noget, men i bund og grund synes jeg egentlig, at vi er meget frie til at vælge. Og jeg synes ikke, der er nogen, der bestemmer over os så meget, som vi gjorde på det her børnehjem. Altså jeg synes, for eksempel lærerne på vores skole, ja. Det er jo ikke sådan, de altså, slår os, hvis ikke de gør, som vi vil have. Eller sådan, altså nej, omvendt selvfølgelig, men altså... Der er ikke noget vold? Nej, selvfølgelig ikke, nej. Så jeg synes, det er fuldstændig modsat, altså. Men hvad tænker I sådan om de voksne i filmen? Altså, hvad mener I om den måde, de voksne behandler børnene? Altså, jeg synes, det er meget voldsomt, måden de behandler på. Altså, sådan, jeg synes, det er meget grænseoverskridende at se dem. De måder, man får lyst til at selv at være der og stoppe dem og sige noget til dem. Og sådan, altså, det er helt sådan, det er helt umenneskelige måder, altså sådan, tilbage i, langt tilbage i tiden. Altså, det er ligesom... De siger i starten af filmen, når Laurits fortæller, at hver kilometer, man kommer tættere på, så kommer du ligesom længere tilbage i tiden. Det føler man, det kan man virkelig mærke, fordi at det er virkelig voldsomt og helt uretfærdigt, at de bliver behandlet. Men Laurits, er der alligevel et håb et eller andet sted? Altså ja, det er der jo. I form af den kvindelige lærer, lærerne Lilian, eller lærerne Hammershøj hedder hun faktisk til efternavn. Hun bliver kaldt frøken Hammershøj, men hun hedder Lilian. Hun er ligesom brødrenes håb for det her sted. Og hun er nemlig en af dem, der ikke bruger vold, som den eneste af lærerne i virkeligheden. Og hun fremstår ligesom som håbet i filmen. Og der er jo også noget andet, der måske er et lyspunkt, og det er, den yngste af brødrene har en rigtig livlig fantasi. Det er rigtigt. Den yngste af brødrene, Elmer, han har en... Han har som sagt en meget livlig fantasi og har en god måde at indvie folk i sin verden. Eller sådan, han har et fedt synspunkt og en god drejning på tingene. Og det skal også fremstå som en måde at få drengene på børnehjemmet får et større sammenhold i virkeligheden omkring ham her, Elmer. Så ja, det er helt rigtigt. Der er også noget håb i ham. Søren, hvad synes du om filmen? Altså, jeg synes virkelig, at det... Nu skal jeg være få her. Ej, jeg synes, det er meget dårligt. Ej. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god film. Jeg synes, den er rigtig god til at vise, hvordan det var i miljøet. Også fordi, at der er ikke skåret for meget ned på, at de scener, hvor at det virkelig, der er vold over børnene. Der er mange scener, hvor man kan se, de går ud af børnene, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Og at filmen tager sig selv alvorligt nok, og ikke bare har en enkelt scene, og så forestiller vi os resten. Altså, den får det ligesom frem, at det var sådan, det var, og det var ikke okay, så jeg synes, det er en rigtig, rigtig god fortælling. Der også har noget virkelighed i sig, som er virkelig skræmmende. Er det en film, du vil anbefale andre at se? Helt sikkert. Den er lidt stærk, barsk. Men jeg synes helt klart, det er værd at se den. Også fordi, at den i hvert fald har en sådan god historie. Hvordan har det været at se Laurits spille med i filmen, der kommer en dag? Altså, jeg synes, det var mega sejt, at han var med til at spille. Altså, jeg synes, det kræver meget også, fordi at det er jo en seriøs film, der har et rigtig seriøst budskab, og derfor så synes jeg, det er vildt sejt, at han har fået lov til at være med omkring sådan noget, som er også en meget barsk film.
Var det en film, I ville have set, hvis nu Laurits ikke havde været med? Altså ja, fordi altså, den har jo et meget vigtigt budskab, og, sådan, og jeg synes også, det lyder som en meget spændende historie. Så det tror jeg, jeg vil. Er der overhovedet noget i filmen, som minder om noget, I kender fra jeres hverdag? Nej, det er der ikke. Nej, ikke for mig i hvert fald. Altså, det er selvfølgelig, man hører meget om det nu også, fordi det er blevet altså ret aktuelt i medierne efter også, at filmen er kommet ud og sådan noget, så man hører selvfølgelig om det i radioen og sådan noget, men ellers så er det ikke noget, altså, sådan, det er, at man bliver helt glad for, at man har sit liv, altså, når man ser deres, ikke? Ja, for det er jo en meget barsk film. Ja. Altså, hvordan havde I det, da I sad og så på filmen? Altså, jeg græd meget. Ja. Vi græd meget. fordi altså, det var bare så hårdt at se, hvordan de blev behandlet. Og det første, jeg gjorde, da jeg kom hjem, det var bare, at jeg kaldte på mine to brødre. Og så skyndte mig at kramme dem, fordi jeg var bare sådan... Phew, altså, det var virkelig barske sager. Ja. Og når man bliver så berørt, er det så fordi, at skuespillerne er gode? Ja, det synes jeg. Ja. Altså, de spillede rigtig godt. Ja. Men er det en film, I vil anbefale andre at se? Ja, det vil jeg. Ja. Jeg synes helt klart, at folk skal tage ind og se den, fordi det er en mega, det er en kæmpe stor oplevelse at få lov til at, altså, at se den, fordi at den, altså, man græder, og man er virkelig inde i det på den måde. Altså. Så det vil jeg helt klart gøre. Men synes I også, der var ingen form for håb i filmen? Var der et eller andet, som ikke var til at græde over? Ja, altså, der var nogle forskellige scener, for eksempel der, hvor Elmer han læser op for de andre drenge. Det var noget håb, og så ender den jo også lidt godt med, at de får en ny... Ja, nu skal du ikke fortælle for meget, hvis, hvis nogen vil ind og se. Ja. Så det er ikke helt sort? Nej, det er der ikke. Og det tror jeg også vil være lidt for barsk at se på en eller anden måde. Man har så brug for lidt håb i filmen. Der er også lidt håb i den karakter, som Sofie Gråbøl spiller, at... Altså, det er ikke alle, der er på skolen, som er ude på at slå børnene. Men hvad mener I om skolelederen, forstanderen der? Jeg synes, det er utroligt, at man kan have den indstilling. Altså, han er meget, altså, hans tankegang er jo virkelig altså, anderledes og meget forfærdelig, synes jeg. Selv at man kan være så kold. Han siger på et tidspunkt til en af drengene, at du kommer til at se tilbage på livet på skolen med taknemmelighed. Tror jeg, han er ret i det? Nej, altså... jeg har også læst lidt om det bagefter, og der stod, at mange af de her, som er gået på det her sted i virkeligheden, altså de kæmper med depressioner og angst, så det tror jeg ikke, at kommer til at ske. Så han skulle måske have haft et andet arbejde? Ja, det tror jeg. Hvor mange stjerner vil I give filmen? Ud af hvor mange? Så. Ja, ud af seks? Jeg vil give den 5 stjerner, fordi jeg synes virkelig, at den er god. Altså, men for mig, der er sådan... jeg er i forvejen sådan lidt følsom med sådan noget barske film og sådan noget, så var det lidt svært at se den, men virkelig, jeg kunne virkelig anbefale, det var en stor oplevelse at se den. Ja, jeg vil nok give den 6, fordi at den var rigtig spændende, og alle skuespillerne gjorde det rigtig godt. Tak skal I have. Hvordan synes I, det har været at se Laurits spille med i filmen, der kommer en dag? Jeg synes, det er rigtig specielt, fordi at vi er jo vant til at se ham i skolen. Og så hvis nu ser ham i en film, hvor han spiller en anderledes rolle, end altså, som han er normal person. Så jeg synes, at det er et stort skridt, han har taget. Det synes jeg. Altså, jeg synes også, det er underligt, men jeg synes samtidig, at man vender sig hurtigt til det, fordi at han spiller ret godt. Så på en eller anden måde falder det også naturligt. Og man har også set ham spille musicals før, så på den måde har man også set ham lidt i andre roller. Så glemmer man lidt, at det er... Ja, man glemmer lidt, man kender ham også. Men hvad synes I om filmen? Altså, jeg synes, den var rigtig god, men også barsk. Jeg synes, det var et rigtig godt emne, de tog op, og så synes jeg, at det blev fremvist på en fin måde. Ja, jeg synes også, det var rigtig barsk. Der var mange, da vi sad deroppe, der lige flækkede en tårer, fordi at lige sidst, den er lykkelig, men også rigtig barsk. Der var meget stille i biografen. Ja, det var der. Men jeg synes, det er en virkelig film, som Peter siger, at den tager lige fat på en, og man ligesom lige mærker, hvordan det egentlig er at være i den situation, hvor de har været, de her børn. Så jeg synes, den er rigtig god, synes jeg. Men hvad kan man bruge sådan en film til? At se tilbage på tiden, altså se, hvordan, hvordan børn har haft det. Altså, vi har det nemt, også børn. Det havde de ikke på det tidspunkt.
Altså, den er vel også ret relevant med børnene, som ligesom har gået på de der børnehjem, at de vil jo ligesom godt have en undskyldning nu. Så på den måde er den jo ret relevant i dag med det også. Men får det jer til at tænke på, at I har det godt, at I har nogle rettigheder og et demokrati? Ja, det synes jeg virkelig. Til forhold dengang. Jeg synes virkelig, vi har masser af hjælp, kan man sige på den måde. Vi får ikke det, vi peger på, men vi får meget nemmere, end de havde, de her børn. Vi har forældre. Det kan godt være, de ikke havde det. De havde i hvert fald ikke forældre, der kunne tage altså, ligesom beskytte en og sådan noget. Det har vi. Altså, jeg synes, der er meget forskel. Det er rigtig godt. Hvor mange stjerner vil I give i filmen? Altså, jeg tror, jeg vil give den 5. Fordi jeg synes, den er rigtig god. Og jeg synes, at skuespillerne er godt. Og det er også utroligt, at man har fundet så mange gode børneskuespillere. Og jeg synes, de berører et godt emne. Men så synes jeg måske, at den er lige en tand for barsk. Det er måske også bare lige for min smag. Men på en eller anden måde er det også meget godt. Ja, men 5. Ja, jeg giver den også 5. Fordi jeg synes, det gode ved den er, at det er ligesom, at det er baseret på en rigtig historie. Og så ser man, altså så tænker man lidt mere over, okay, er det her sket, og de barske episoder, så tænker man også, okay, det rammer hårdt det her, og jeg synes virkelig, at man lever sig ind i historien, ligesom af et lille spøgelse, som bare kigger rundt og sådan noget. Jeg synes virkelig, den er virkelig god. Laurits, du har jo tidligere arbejdet som skuespiller, blandt andet på Eventyrteater. Hvordan har det været at være med i en spillefilm sammenlignet med teateret? Det har været meget anderledes. Altså en teater, der sidder rollen meget udenpå. Det skal meget vises frem og være meget tydeligt, hvem og hvad du er og hvad du føler. I film så er det meget mere sådan indefra og kommer meget, eller det sidder indenpå. Altså det er, du skal kunne se det sådan, hvis du er sur, så det, kan det være et blik eller sådan. Altså på et teater, der skal man virkelig kunne mærke, at nu er du vred, eller nu er du forelsket eller et eller andet. Og det, altså... Det er sådan nærmest ikke modsat. Altså det var meget anderledes. Det var en stor ændring, synes jeg. Det tog mig lang tid at vende mig til det i hvert fald. Altså jeres præstationer i filmen er jo blevet rost rigtig meget, både fra anmelder og fra de etablerede skuespillere. Hvad har du gjort sådan for at blive tørre og leve dig ind i den rolle? Altså jeg har jo fået meget hjælp fra instruktøren og fra vores caster. Jette Thermann, hun hjælper specielt meget, altså med at forklare os og sådan prøve at få os til at forstå eller sådan. Men ellers så er det jo noget om, altså det er det jo typisk meget i teater og film, at man prøver nogle ting af, og så hvis instruktøren eller hvis man selv synes det virker eller sådan, så prøver man at gå med det. Og så kan det være, at instruktøren kommer og siger, ej, det fungerer slet ikke det her. Så må man prøve noget nyt af og sådan, og så langsomt så får man ligesom, finder man ligesom ud af, hvem en karakter er, så når man prøver scenerne igen og igen, så når man forstår replikkerne og så hvad man selv siger, hvad man selv mener og sådan, så kan man også ligesom danse nogle billeder på karakterens holdninger. Og hvordan har det været at arbejde sammen med nogle skuespillere, som har en international karriere, også som Lars Mikkelsen og Sofie Gråbøl? Det har været fedt. Det har været super, super fedt. Altså, det er ikke det, jeg ser som det største af det, men selvfølgelig har det været fedt. Altså, det giver det noget, at man ved, at det er nogle meget professionelle mennesker, man laver det med, og man ved, at det er nogle dygtige mennesker. Det kan man også mærke, når man spiller og ser filmen bagefter også. Altså, det er nogle dygtige mennesker, sådan, men jeg vil sige, under filmforløbet, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, man kunne mærke det specielt meget. Eller sådan. Altså, men hvad var det største for dig? Det er svært at sige. Jeg kunne godt lide oplevelsen sådan i sig selv. Altså det vil sige, at jeg fik rigtig, rigtig mange nye venner af det. Og jeg fik sådan en meget, meget større indblik i, hvad det vil sige. Lært en hel masse nye ting omkring teater og skuespil. Og bare generelt mødte en masse mennesker. Altså, men det største, altså... Det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes, jeg kan rigtig, rigtig godt lide filmens budskab. Fordi jeg synes, at det er utrolig, utrolig vigtigt. Når vi, specielt fordi det er jo stadig et debatemne lige nu faktisk. Og hvad ser du som filmens budskab? Jamen altså, at de her drenge, de er blevet fuldstændig ødelagte af det her sted. Og altså, det er ikke bare sådan drenge tilbage, langt tilbage i tiden. De lever lige nu. Altså, og lige nu så er det, de vil have, det er en undskyldning. Og det er alt, de vil have. Og det kan ikke lade sig gøre.
Altså det vil staten ikke give dem, og det synes jeg er, det synes jeg er meget vigtigt, at man forstår, at det her, det har altså fuldstændig ødelagt dem, som, som en af drengene faktisk sagde, efter han havde været set, som har gået på det her børnehjem. Han sagde nemlig, for andre kan det virke som en film, men for os er det jo en dokumentar. Altså, og det synes jeg var meget stærkt, fordi det viser altså bare, at hvis man synes filmen var barsk, så skal man slet ikke klage, fordi der er altså virkelig nogen, der har oplevet det her. Der var nogle af dine kammerater før, der sagde, at de havde siddet og grædt under filmen. Hvad tror du, at hvad for et indtryk har du fået af at være med i det? Altså, jeg vil sige, det er jo barskt. Altså, og jeg forstår godt, man kan komme til at sidde og græde af det, og sådan, fordi det er en meget stærk historie. Men det er jo meget, det er jo meget anderledes, når man kender personerne. Altså for mig i hvert fald, fordi jeg var med for eksempel, når de optog det, eller sådan. Jeg kunne jo snakke med dem, der optog scenerne i pauserne, hvis jeg ville, eller sådan. Altså det. Så får man sådan en distance til. Ja, det giver sådan mærkeligt, fordi man kan ikke. Det er meget svært for mig at sætte mig ind i, eller sådan op min hjerne om, eller hvad man siger, om okay, det her, det er Erik for eksempel, fordi jeg ser ham som Albert. Altså min ven Albert, som jeg er sammen med nogle gange og sådan. Altså, så det er svært for mig at sådan tage det synspunkt på det. Men ja. Men tænker du sådan, at skuespil kan være med til at flytte nogle holdninger og gøre en forskel for mennesker? Ja, det synes jeg bestemt, det kan. Det kan ændre mennesker også, og det kan ændre synspunkt på mennesker. Altså det, og hvordan du ser generelt på ting. Og det ændrer, jeg synes også, altså det ændrer nogle sociale ting og noget adfærd egentlig i virkeligheden. Jeg synes skuespil er helt fantastisk. Jeg synes teater er rigtig, rigtig fedt, fordi jeg synes det giver så meget ud over. Altså selvfølgelig sport er jo også fedt og sådan, men jeg synes virkelig teater giver noget, hvad siger man, noget menneskeligt eller sådan noget psykisk eller andet sted. Og hvad med din egen karriere? Nu går du i 8. klasse. Hvad er dit næste projekt? Jeg skal være med i Eventyrteaterets forestilling, der kommer til efteråret, som hedder Nilens Stjerne. Jeg spiller ind i Tivoli Glassalen. Den skal jeg være med i her til efteråret. Og så efter det, det ved jeg ikke. Altså, jeg er sådan set meget, meget åben lige nu. Så de kan bare ringe? Ja, det er. Jeg bor på vej. Nej, men det er jo ikke. Altså, jeg har ikke så mange sindssyge planer, må jeg sige lige nu. Jeg vil tage det sådan lidt, som det kommer. Hvis jeg får et tilbud, så vil jeg se på det. Så kan det være, at jeg siger ja, så kan det være, at jeg siger nej. Det kommer an på, hvad det er, ikke? Tak, fordi du kom. Selv tak.